Husk altid på at være sød og rar og venlig til at like alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Så det er bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube.